så er vi her igen i en ny video, som er en unboxing af mit nye headset. Jeg har et Razer. Jeg kan ikke huske helt navnet, så... Jo, Razer Kraken Green. Fra det der regnbue noget, det Semi de havde på et tidspunkt. Og her har jeg min nye headset. Det er et trådløs headset. Og hvis I ikke har set ned i titlen, så ved I nok ikke, hvad det er endnu. Men lad os bare få det åbnet og se, hvad det er. Jeg har lige skrabet lidt i det for at skue, hvor det er i bordet. Jamen, det har jeg ikke så meget imod, men lad os bare få den åbnet. Og så er der nok nogen derude, der siger, at René trådløs headset har ikke særlig god lyd eller mikrofon. Screw that. Jeg ved bare, have et trådløs headset. Og det her det er altså et ret godt headset. Jeg kan også sige, hvor firmaet der fra Logitech. Og så gør vi lige sådan her. Jeg har en helt fin kliv til det. Har en større, men ja. Ja. Nå. Flot. Her har vi så headsettet. Så lad os lige få skat det fri egentlig. Jeg ved ikke hvorfor jeg komplet gør det der med at spænde det fuldstændig fast. Eller... Jo, det tror jeg faktisk godt, jeg ved. Det er nok for at spare en helvedes masse bobleplads. Så bare gør sådan noget plastik, der holder tæt sammen. Hold da. Nå. Så har jeg mit nye Logitech G 933. Den sorte version af den. Det var egentlig meningen, at vi havde haft den grønne, men den her var billig. Jeg fik den til 1150. Så godt er vel, hvad skal vi sige, 1100. Så det var ikke så galt, vil jeg sige. Og der er mere her. Det er et tape der. Og det en ven, han har tænkt sig at købe den anden version. Og så bytter vi, fordi jeg vil hellere have den, og han vil hellere have den her. Så, men den dyre var, hvad det den koster omkring 2000. Så vi er hellere sidde med en lidt ældre version. Der er ikke rigtig noget specielt nede i kassen her. Men så har vi det nye headset. Der kommer en lydtest, men det er ikke sikkert, at det er den her, der kommer til at den mikrofon, der bliver brugt fremover. Fordi jeg har hørt lyden før fra den mikrofon. Jeg mener ikke, den er særlig god. Meget pænt egentlig. Så har de gemt hvad det er signalet, den der USB-pind der, så jeg kan en signal herovre, hvilket jeg synes er mega smart. Og mikrofonen her, hvilket jeg også synes er smart egentlig, at de har gemt den de steder. Jeg har haft et Logitech headset før, hvis der er nogen, der overhovedet har set den, eller kan huske det. Det der G35 der, det købte min lillebror af mig. Og så han har fået et nyt billede her i jul. Så resten glædelig jul og nytår. Og lad os se, der er fuldt ekstra kabler med. Opladerkabel, så stop 1. Jeg har lidt grønt her på fingrene. Så med en tus lige før. Kom der. Kom der. Kom der. Okay. Her har vi det opladerkabel. Det ser ret pænt ud. Jeg har hørt folk, der har problemer med kablet her. Med et eller andet med, eller stikket med, det ikke er så et særligt godt stik til det. Det der micro USB der vist.
det her lille stik her, hvis man kan se det. Det er mit USB-stik, der vi ser. Hvis vi ikke tager Apple. Ja. Jeg kan godt lide Apple. Det er en Apple-telefon, jeg optager med. Men nøj, jeg hader deres oplader. De koster røven ud af bukserne. Jeg tror, jeg så en side, der kunne få sådan nogle ret dyre, eller sådan, så ud til at være ret god kvalitet i oplader. Androids, eller de her mini her, jeg tror det var 40 kroner. Apple, op på de 100. Det vil jeg næsten ikke engang betale for det. Okay, lad os se. Her har vi et... Hvad er det her egentlig? Okay. Det er rigtigt. Det er et kabel. Der kan nemlig sidde 2 forskellige stik til den. Til headsetet her. Der kan sidde opladerkabel til den. Og så hvis man vil koble den til telefonen. Jeg vil sige, det her kunne man godt have til at koble til telefonen. Det vil jeg sige, man kunne godt bruge det til Bluetooth. Så var det 100% trådløst, men det her det er det egentlig også bare fint nok jo. Så det kan jeg ikke se noget forkert i. Og det her, det ser ud til, hvis det man vil godt have koblet til konsol eller noget vist. Det eneste jeg bare har at sige, det er, at jeg håber kablet er langt nok. Kunne det være den her nær til... Jep, der er det. Okay. Lad os lige prøve at åbne den her også. Hvad er det? Den 3. i det nye år. Og 2017, så passer mig sgu egentlig fint over på det. Jeg købte det sidste år faktisk. Lige inden det blev nytår. Okay. Så har vi det her, som jeg tror er meget specielt lidt. Og så det her, der egentlig skal op i headsetet, men så skal vi lige have en adapter på eller noget. Det jeg synes er mærkeligt, men sådan der, og så kan man plukke den i headsetet. Jeg kan lige prøve at komme op til. Er en smule snollet igen. Her, hvis I kan se det. Der kan man plukke den her herinde i. Tror jeg. Ja, ups. Det er mig, der står her og spiller smart. Sådan her. Så kan man plukke det her ind her. Og så kan man egentlig koble den til sin Playstation eller noget. Eller hvad man nu har. Så jeg vil sige, at kablet er lige lovligt kort. Jeg tror, det er 1 meter lang. Det er ikke, jeg vil sige, er kort. For korten der til det. Hvad fanden fungerer den her så? Nu bliver jeg lige nysgerrig. Ja. Jeg tror, jeg ser det er til de gamle telefoner der. Okay. Så ved jeg det. Og så har vi så den opladerkabel, hvilket jeg forestiller mig er i hvert fald 2 meter lang. Lad os lige prøve. Ja, det har i hvert fald en god længde. Ja, jeg kan stå op, og jeg er 1,80 meter. Den er, hvad skal vi skyde på en 2,5 meter lang. Så det passer måske egentlig fint nok. Lad os lige prøve at rykke headsetet lidt opad her. Eller ikke headsetet. Mit kamera. Og så har vi så mit headset her. Jeg skal lige prøve at sætte på, og så er der sådan klik her på siden. Og også jeg havde et problem med det forrige Logitech headset, jeg havde. Jeg mener, det var den her over, den sad meget løs, så hvis man gjorde sådan her, så faldt den faktisk ned. Vi prøver at sætte på. Okay, den isolerer rigtig godt for lyden. Det er lige sådan her. Okay, det isolerer fandme godt, og det er faktisk rigtig dejligt at sidde på. Klemmer en smule, men det tror jeg bare, jeg må lære at leve med. Jeg sidder her fremme, når jeg er blinde nu. Med de her klistermærker herinde. Og mikrofonen her kan køres ud. Det
Det er med klik. Og skal bruge sådan en lille smule. Men der kommer en testoptagelse af dens mikrofon her. Jeg tager den lige igen, det klemmer faktisk ret meget. Og det er det eneste problem, jeg har med mit hoved, det er, for at jeg nærmest skal kunne have det på, så skal det køres helt ud. Hvilket jeg synes er vanvittigt ærgerligt. Og så kan ørerne også stille sig sådan her. Og så sidder en batteri der. Okay, altså hvis det faktisk går i stykker, så er det faktisk nemt at komme til. Det synes jeg faktisk er smart egentlig. Nok. Og så er de ørekops her, de er faktisk magnetiske. Man kan også pille det her af ret nemt, men det synes jeg ikke, jeg behøver at gøre. Så er der programmerbare klapper heromme. Der er G1, G2 og G3. Tændt klap. Er der power på egentlig? Intet strøm, så er der en til at skrue ned på. Jo, der var faktisk strøm på. Ikke meget. Der sidder sådan en LED-lys heromme bagpå. Eller LED-RGB-lys eller sådan noget. Jeg kan prøve at tage den heroppe. Lige prøve at slukke den, og så prøve at tænde den igen. Hvis den ikke gider, kom så. Jeg kan se, der er faktisk lys i den, så det er sgu fint. Og så er der de programmerbare klapper her, og sådan lidt af det. Så der er en skrue op og ned her. Programmerbare klapper her. Jeg har ikke så meget lys herinde. Altså, jeg kan ikke stå og se på kameraet, så... Men ja, man må bare tage mit ord for det. Ej, og så også en ting, jeg faktisk er lidt glad for, det er, at headsettet, de kan sådan dreje. Og en aircopsen her, de kan faktisk dreje lidt ekstra. Og jeg faktisk skal til at sidde sådan her. Det bliver egentlig, det er en ret nok, jeg kan godt huske, hvad det med det andet, vil jeg godt gå rundt sådan her, men så sådan, så har jeg ikke så meget til min hals. Ja, sådan. Okay, en drejer hovedet godt nok. Lad os lige slukke det igen. Nå, så kom RGB-lyset. Så kom lyset frem. Det er faktisk ret flot egentlig. Jeg har, også Logitech mus tastatur er faktisk til den her, så det er passer med screen fint nok, så jo. Og have noget mere Logitech udstyr. Så jeg tror bare, det var det for den her gang. Vi ses når til lydoptagelsen. Hej. Halløjsa, så er vi her i den her lydtest af mit nye headset, og vi bruger min headsets mikrofon. Og jeg optager det her med OBS, og vi kan se min baggrund her og mit webcam. Det skal lige siges, det webcam bliver godt nok udskiftet her på et tidspunkt. Men ja, det overlever vi sgu nok. Og som I kan se, jeg har lige mit headset lige nu i opladning, så det passer mig egentlig fint nok. Men den kommer direkte med masser af strøm, som man kan se her jo. Så det var hvad det var, da jeg satte den til opladning, og da jeg lige fik oprettet den. Jeg tror det der er rigeligt med strøm til mig. Og lad os se, når vi piller den ud, mit opladerstik her. Gør lidt sådan her. Det sidder faktisk ret godt fast. Kommer lige en lyd. 5 timer. Ikke dårligt faktisk. Altså, det overlever jeg nok. Okay, det der kan I ikke rigtig høre, jeg faktisk sidder og leger med kablet her. Så skal jeg egentlig have slået noget fra af lyd. Den der gider jeg nemlig ikke høre på. Hold da. Ja, det må jeg skulle lige vente med at få sat i igen. Jeg gider ikke sidde og rode med det, når jeg ikke lige kan se det. Men ja, så er lyden her også som trådløs. Det eneste jeg har lidt med det her, det er, at der er en biplyd, hvis jeg skruer op og ned for lyden. Så har jeg en lille biplyd, hvilket faktisk er irriterende, at jeg sidder her på. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg slår det fra, men
Jeg synes, det er lækkert headset. Her der kan jeg vist skifte, om det skal være surround. Der. Så kan jeg vælge, om det skal være surround eller ej. Vi kan faktisk lige prøve at hoppe herover. Ja, så er det ikke surround slået til. Så de gør sådan her. Mener jeg. Vi kan også bare tænde det. Så har vi surround her. Jeg har prøvet det, og det virker faktisk rigtig godt. Jeg ved ikke, om det er rigtig surround eller digital. Jeg går ud fra, at det er rigtig surround sound. Jeg mener på, hvad var det, G13? Ellers var det G forgænger til den her, så en venneren har Femin 6. Han har forgængeren, vil jeg sige, til den her model. Det der G Logitech G 930 mener jeg faktisk ikke. Det er faktisk lige prøv at kigge herover. Er det ikke jo, det er forgængeren, hvis I kan se det her. Det her tager han. Så ja, så det her det er egentlig bare en opgradering jo. Og hvorfor hedder det ikke G31 eller G931? Ved det ikke, fordi G's 933 er bedre, eller lyder bedre. Men ja, det er faktisk bare en lydtest af den her mikrofon. Jeg tænker lige, der kommer en lydtest af mit Wayside set. Den mikrofon, så kan I selv vælge om, hvad I synes er bedst og det hele. Så ses lige om 2 sekunder. Hey, så er vi her igen efter lydtesten med mit Logitech headset. Seriøst. Hold da. Med Logitech headsetet. Det skal lige siges. Jeg har optaget det her en gang før, men åbenbart optog den ikke. Jeg ved ikke hvorfor, jeg troede faktisk den havde. Men ja, det er også derfor baggrunden nok også kan se lidt anderledes ud. Så, men det er egentlig bare det. Men ja, jeg vil egentlig bare lige optage her. Lige for at vise det, men ja, vi kan jo se, hvor meget den oplader det hele. Og så fandt jeg også ud af en ting, når man slukker den. Hvis den ikke gider sådan der. Når den er slukket, så lyser de her to her stadig. Jeg ved så ikke, om de ændrer, når den er fuldopladt. Det ved jeg til gengæld ikke. Jeg vil egentlig godt lide, det er bare sådan en lille pære dernede, der faktisk bare lyser. Eller LED-pære. Så det er nok også derfor, hvis man kan se den nede på klokken, at det faktisk klokken er noget helt andet lige hernede. Ja. Men ja, der er faktisk ikke så meget, fordi jeg har fuldstændig glemt, hvad det var, jeg talte om. Jeg taler lige med headset igen egentlig. Jeg sidder faktisk ret meget med det. Og jeg fandt også ud af, hvor langt den kan række. Jeg bor sådan en lejlighed på, hvad skal vi sige, første etage. Jeg vil tage det som anden, fordi når man skal op til det, der hedder stueetagen, så går man faktisk op ad sådan en lille trappe. Så jeg tager det her som anden, men det er første etage. Den kan nå ned i, hvad jeg vil sige, er vores kælder. Den kan nå ned for enden af trappen. Der er jo sådan en lille trappe. Der. Ja. Der kan den nå til mit headset. Det er jo nok 10 meter, cirka. Men det synes jeg egentlig er fint nok. Og hvad det den holder 7 timer, hvis man har lys i. Vi kan også sætte den til en af standarderne. Så holder den en time ekstra, siger den. Og her så holder den 7 timer, fordi det er det der RGB-lys der. Og så kan jeg også bare slukke det, så holder den 12 timer. Jeg kan også forestille mig, at der er nogen, de helvede sidder sådan der, fordi de er ligeglade med lyset i det. Det er jeg ikke, og jeg kan godt lide det der, så det der har jeg ændret imod. 7 timer, hvis det endelig skulle være, så kunne jeg bare slukke for det. Så ja, jeg tror egentlig bare, det er den lydtest for nu. Så vi ses næste gang. Hej hej, og godt nytår.